Lad os se at komme indenfor. Det styrter jo ned. Kom dog indenfor, dreng. Det styrter ned. Vi skal have nogle kolde bajer. Det ved jeg sgu da godt. Og velkommen til Bajerby. Krogen er kun lidt længere ned ad gaden. For resten er Per Gajol. Det ved jeg da også godt. Kom nu. Nå. Fart på, små undermålere. Har du aldrig set sådan en? Goddag i stuen. Fjols. Oh shit. Flere heste. Det er der, vi skal ind. Nej, hvor hyggeligt. Ej. Hej, Carl. Det var ikke mig. Hvad så, din store fjols? Nå, er det jer, børn? Hej, Carl. Det er så vanligt. Jeg skal saftsus med tisse. Nå, det skal du. Det er ovenpå. Tak. Men har du set Gammelalf? Nå, Jens Jensen. Ja, ham. Har du set ham? Ham har jeg ikke set i lange tider. Han er noget af en omvandrer. Skal du stadig tisse? Aha. Er du nu helt sikker, for det er nemlig ovenpå? Ja. Det er et rigtig uhyggeligt sted. Det er meget. Nå. Så, nu er det vi seje. Nej, hvor er du flot, mand. Det er nemlig rigtigt. Prøv lige at se smør og bær derinde. Så er der bajer. De er nemlig kæmpe store. Hvor fedt! Sådan en vil jeg da også have, mand. Også mig. Øj. Æden lort, mand. Se lige ham der, den grimme derinde. Ja, han er godt nok grim, mand. Hey Karl, hvem har ham idioten, der sidder derhenne? Han er da godt nok grim, hva'? Nå, det er ham der, den nye klovn, der er flyttet ind. Han er rigtig grim, og han er ikke specielt sjov. Du må hellere holde dig fra ham. Han er ikke en af de sjove. Nå. Så er du dømt hash, mand. Hvor lækkert! Hvor skal jeg tisse? Jamen det det er Per. Han har nogle tisseproblemer. Nej. Jeg hedder Jakob. Ej, nej, den går ikke det der. Nej, smør, du lovede ikke at tale om mine klunkeproblemer.